Hej og velkommen. Jeg er Helle fra Game for Life BG. Og i dag der vil jeg forklare reglerne til Azul Queen Gardens. Og det her det er et spil for 2-4 spillere. Det tager 45-60 minutter at spille spillet, og det får alderen 10+. Plus. Og i det her spil der skal vi bygge en flot have til kongens dronning. Men lad os tage et kig på, hvordan reglerne er til spillet. Hver spiller vil starte med en spilleplade med deres egen have, og du vil putte den her inde på midten, så den passer med symbolerne nedunder. Så har du et opbevaringsplade, hvor du har plads til 12 brikker, og du har plads til to haveudvidelser. Og du starter også med tre vilde brikker, som kan tælle for en hvilket som helst symbol, eller for en hvilket som helst brik. Tag alle brikkerne og put dem ned i posen. Du vil placere det her scorebræt centralt, så alle spillere kan se det. Den her vil du dreje, så den peger opad. Så vil du placere denne her brik herop. Det vil først blive brugt til slut i spillet. Hver spiller de vil vælge en spillerfarve og placere en brik op på nummer 15. Herefter vil du blande alle de her brikker, og så vil du lave fire bunker. Hvis du er to spillere, vil du have fem brikker i hver. Hvis du er tre spillere, vil du have syv brikker i hver stak. Og er du fire spillere, vil du have otte brikker i hver stak. Og så putter du den her resten af brikkerne til siden og putter den her minus 6 point oven på den. Og du sørger for at have joker -tiles og pointmærker, så hvis du kommer over 60 point, vil du vende den her rundt, rører du senere hen over minus 20, vil du vende den rundt til den her side, og så videre. Og start med køren kan du også ligge tæt på spillepladen. Og her har jeg en opstilling for to spillere, det vil sige, at man kan godt se den ene spillers spilleplade og opbevaringsområde. Men den anden spiller vil også have samme opstilling. Til at starte med, der finder I en startspiller, og øh vi skal lige trække fire brikker og putte på den første stak. Vi havde lavet fire stakke. Du tager første stak og lægger til siden. Og så putter du fire brikker på den første af dem her. Og det her spil, det spilles over fire runder. I første runde kan man score point for grønne, mørkegrønne brikker, for brikker med træsymbolet på og for lyseblå brikker. I anden runde vil man kunne score point for de her typer brikker. Og tredje runde, fjerde runde og efter fire runde har man en fælles score, hvor du scorer for alt, hvad du har fået placeret herinde. Det gælder om at lave grupper med minimum 3 for at score point for brækker, du har placeret herinde. Og grupperne, det kan være eksempel brækker med samme farve med forskellige symboler, eller det kan være samme symbol, der ligger op ad hinanden med forskellige farver. Og i hver runde, der vil man først have en aktionsfase, hvor alle spillere de tager aktioner, indtil alle spillere har sagt pas. Den første spiller, der siger pas, får denne her og bliver startspiller i næste runde, og de vil gå et point baglæns, når man tager startspillerbrikken. Og efter aktionsfasen, så vil man score for det, man har inde på denne aktuelle runde, og derefter laver man en forberedelse til næste runde. Lad os først tage et kig på aktionsfasen. I aktionsfasen kan man vælge enten at tage brikker og udvidelsesbrækker herudfra, eller man kan vælge at placere brikker, man har herfra, ind på en spilleplade. Det kan også være en udvidelsesbrik, man gerne vil placere. Og man kan også vælge at købe en brik herop. Det vil sige, så går man 6 point tilbage, hvis du gerne vil have en brik herindfra og ligge ind til din have. Og i allerførste runde, jamen, der har du kun en plade, der er afsløret. Og startspilleren kan nu her vælge at tage alle af samme farve, men det må kun tage en af samme slags brik. Så havde der været to ens af de mørkegrønne brikker, havde du skulle vælge, hvad for en af dem du vil tage. Du kan også vælge at tage alle af et slags symbol. Så herude kan startspilleren tage de her tre grønne brikker, eller de kunne vælge at tage de to brikker her, som har samme symbol og forskellige farver. Du må aldrig tage to af den samme slags brik med samme farve og samme symbol. Det er sådan set reglerne for, når du skal tage herude. Så startspilleren kunne vælge med at tage de tre her og placere til sin plade. Du har, max til, du har plads til maks 12 brikker. Hvis du på noget tidspunkt skal tage herud fra et antal brikker, og du ikke har plads til dem alle sammen, så kan du ikke lave det valg. Og det her, det var en tur. Og når der er blevet taget brikker fra den øverste brik her, vil du tage den og placere ned, og herefter vil du trække fire nye brikker. Og det er måden, at du får nye brikker på. De kommer efterhånden, som der bliver taget minimum en brik fra den øverste af stakken her. Hvis du tager herfra, sker der ikke noget, men bliver der taget en brik fra den øverste her, bliver den altid taget ned, og du vil afsløre fire nye brikker. Den næste spiller vil så have tur og kan vælge to fugle. De kan vælge de to gule brikker, eller vælge at tage en af dem her for sig selv. De kunne også vælge at tage denne her for sig selv, hvis de er efter symbolet. Lad os sige, at den anden spiller tog de to gule brikker og placerede dem til sin plade. Lige så snart er alle brikker er færdet taget fra sådan en her, vil du vende den rundt til den anden side. Og den her vil ryge ned, og vi vil putte fire nye brikker på her. Denne her haveudvidelse kan tages på fuldstændig samme måde som med de andre brikker. Man kigger bare på det symbol, der er på. Så hvis jeg godt kunne tænke mig den, så vil jeg kunne tage enten at sige, at jeg tager de grønne brikker, eller jeg tager træbrikkerne. Så her kunne jeg sige, at jeg vil gerne have træbrækkerne, så vil jeg tage denne her og den her og placere ind til min, til min plade her. Og her vil vi ikke afsløre noget nyt, for der blev ikke taget nogen brik herfra. Den næste spiller kunne for eksempel tage de tre sommerfugle her. Så vil denne her ryge til siden, og vi vil afsløre fire nye brikker. Og det er måden, at der vil komme nye brikker herind til. Den. Og hvis nu det var denne her spillers tur, så lige nu der vil de ikke kunne tage de to brækker her, fordi du har plads til den, men du vil ikke kunne placere den. Så du vil ikke kunne tage de to brækker. Du kunne så godt sige, at jeg bare tager den lille af, og så tager den lille af og placerer her. Så en mulighed, man har, det er, at man kan tage brækker. Man kan også i stedet for at tage brækker, så kan man placere brækker ind til sin spilleplade. Og måden, man kan gøre det på, det er, at man kan enten placere sådan en her ind, hvor du udvider din have, så du har flere steder, du kan lægge brækker på. Eller du kan placere en af dine brikker. Og for at betale for dem, så skal du kigge herude, hvad det koster det at betale for de forskellige typer brikker. Og det er symbolerne, man kigger på. En træbrik koster 1, en fugl koster 2, og sommerfugl koster 3, og så videre. Helt op til 6 for den her type. Så hvis jeg gerne vil have nogle af de her træer ind, hvilket også er noget, der vil score mig point. det både vil score mig point for et træ, men farven vil også score point. Så kunne det godt være, at jeg gerne vil udvide min have med denne her. Det koster mig nu et. 3. Og ja, det koster kun en at placere 3, så den her, der kan jeg bare placere den uden at skulle betale nogle ekstra brikker. Hvis jeg så godt kunne tænke mig at placere. Skal vi sige, denne her. denne her vil koste 4 brikker at placere. Og der skal jeg placere enten med samme symbol eller med samme farve. Og så skal jeg bruge en mere. Den koster 4. Så kunne jeg tage mit 3. Jeg må ikke tage denne her og betale med, for jeg må ikke bruge to af samme type brikker. Det skal være forskellige type brikker alle sammen, så for samme farve, men forskellige symboler. Og jeg kunne heller ikke tage denne her og betale med. Men jeg kunne betale de her tre brikker plus det selv, fire brikker for at lægge denne her ind. De tre her vil du så putte i afsmiden heroppe. Og så kan du placere denne her. Når du skal placere herinde, kan du placere, hvorhen du vil, hvor der er et tomt felt. Men du må aldrig placere den ved siden af samme type brik i en gruppe, hvor det er samme type brik. Og en gruppe, det er i farven, og det er symbol, man kigger på. Så jeg kunne for eksempel godt placere den her ved siden af den anden grønne brik. Og du er interesseret i at lave øh, grupper med samme farve, så får jeg lavet en gruppe med minimum tre mørkegrønne farver, vil de skubbe på eng til slut i spillet. Øhm, og det kræver minimum, at der er tre. Jeg kunne også placere træer ved siden af hinanden, eller jeg kan placere det her symbol ved siden af hinanden, så længe det er en anden farve. Så næste gang på min tur kunne det være, at jeg gerne vil placere det her træ. Det vil koste mig en, så jeg kan bare placere den ind, så jeg vil måske lægge den her, så den ligger ved siden af det andet træ. Hvis jeg så gerne vil lægge denne her ind, så kan jeg fint lægge den ind. Jeg må bare ikke lægge den, så den ligger op af den her gruppe, fordi så vil jeg have to grønne træer ved siden af hinanden, så det vil være to af samme slags. Så både den kan ikke ligge i den her gruppe, den kan heller ikke ligge i den her farve. Jeg vil godt kunne lægge den herover et andet sted, så længe den ikke ligger op af den grønne her, eller den ligger op af den her trægruppe. Så jeg kan ikke placere den på de her felter her. Jeg kan placere den på de andre felter, de her tre Felter. Så den her kunne jeg godt placere ind, selvom jeg allerede måske har en trægruppe hernede. Og hvis jeg gerne vil have denne her ind, så vil det koste mig tre sommerfugle, eller tre blå farver med forskellige symboler. Så jeg kunne tage denne her sommerfugl, og så tage en jokertegl for at lægge denne her ind. Og så vil jeg kunne putte den ind for eksempel her, så jeg havde to blå brikker ved siden af hinanden her, så kræver det bare en blå brik mere for, at den gruppe vil kunne score mig point de her to, den her vil du smide i bunken, og den her vil du bare putte i bunken med, med joker tiles. Så hvis det kommer over, og det var den her spillers tur igen, vil de kunne tage de sidste herinde. Den her skal vendes rundt, og det kunne være, at den anden spiller to den brik. Og så kan du være, at det kom tilbage til at være min tur her. Hvis jeg gerne vil placere denne herinde, eller den grønne brik heroppe, hvis jeg gerne vil placere den grønne brik, så kunne jeg godt gøre det. Det koster 5, jeg kan bruge de to joker til at bruge dem her, så jeg bruger forskellige, altså samme symbol med forskellige farver, så vil jeg godt kunne placere denne her ind. Og den vil jeg for eksempel kunne placere her, så jeg har en gruppe med tre grønne brikker. Jeg må så bare ikke lægge en ny grøn brik her, så den her skal køre videre den vej eller den vej. Dem her vil jeg afsmide den her vil du bare lægge til siden, den vil ikke blive brugt, du vender den rundt, og så vil den bare blive smidt til siden. Og nu kommer turen tilbage til mig, vi har ikke flere ting herude, vi kan tage, jeg har ikke mere, jeg kan lægge på pladen, så nu kan jeg vælge at sige pas og tage denne her, hvis jeg er den første, der kommer til at sige pas, så vil jeg få den og gå et point tilbage. Eller jeg kunne også vælge at tage sådan en her, den giver godt nok minus 6 point, så jeg tænker faktisk, at jeg vil tage denne her og placere ind. Det giver mig minus 6 point, så jeg går 6 point baglæns så må jeg placere den, hvor jeg vil. Og lige nu tror jeg gerne, at jeg gerne vil placere den her, så jeg har mulighed for at bygge videre op her. Og den anden spiller har tur, og det er mig, der tager denne her. Så giver det minus 1 point, hvis jeg er den første spiller til at sige pas. Så går jeg et point baglæns. Når alle spillere har sagt pas, så går vi til fasen, hvor vi skal score for den fase, vi er i. Og her, hvis vi tager og kigger på denne her spiller, så vil den score et point for hver mørkegrøn brik. Og den har så samlet 1, 2, 3, 4, så det vil være 4 point. Herefter scorer man for hver 3. Jeg har 1, 2, 3 træer, så det er 3 point. Og lyseblå, der er der to lyseblå brikker. så det er 2 point. Og så scorer man for hver af de her brækker, man har med det her symbol på. Så den her, den giver faktisk ikke nogen point. Så det vil være 2 point. Så de to her gav point med det her symbol. Det er den, vi har herinde. Den anden spiller vil også have fået nogle point. Vi hopper den bare frem et eller andet sted. Og herefter, når alle har scoret point, går vi til forberedelse til næste runde. Vi drejer denne her en gang. Vi tager den næste stak ned, vi har gjort klar. Og så trækker vi fire brikker. Og startspilleren vi lægger denne her ud og være den første, der starter den nye runde, og du vil spille på samme måde med at tage brikker og placere ind på din spilleplade. Hvis du på et tidspunkt i spillet får omringet en af de her figurer, det vil sige enten den her, du har i midten, så får du lov til at tage en, en, en Joker -tile. Hvis du får omringet en bænk eller statue, så får du taget to, får du omringet denne her på en af de plader, du har bygget så får du lov til at tage tre. Så i det her tilfælde, når den her er blevet omringet, kan du tage tre joker Og det kan hjælpe dig rigtig meget i, når du skal bygge videre. Så her, hvis jeg gerne vil bygge den gule sommerfugle her, så jeg fik ramt nogle sommerfugle, sat dem sammen, så kunne jeg betale med denne her, og jeg kunne betale med en joker Og her der er vi i gang med sidste runde, og når du siger pas, så kan du også sige pas, selvom der faktisk er noget, du kunne gøre herude. Selvom jeg kunne tage den her brik, så må jeg godt sige pas. Hvis jeg ikke har lyst til at tage nogle nye brikker eller placere noget herfra ind på min spilleplade, så må jeg sige pas. Og den første gang, jeg gør det her, der får jeg jo så minus 1 point, hvis jeg er den første spiller til at sige pas. Og når alle spillere har sagt pas, og vi har spillet den sidste omgang, så går vi i gang til den sidste final score. Og først så vil du få point for det, du har herude. Og når du har scoret for sidste runde her, så går man til sidste score, hvor man nu skal score for alt det, man har bygget op. Og du scorer point for grupper af tre, hvor du minimum har tre af samme slags farver, eller tre af samme slags symbol. Og hvis du har lavet en, hvor du har alle seks farver og symboler, så får du yderligere 6 point i bonus. Men det kræver, at der minimum er 3 i en gruppe, for at du kan score point for det. Så har du en gruppe med kun 2, så scorer det ikke point. Så det her de er kun to, eller så kun er en, så scorer du ikke point for de brikker. Men lad os køre det igennem. Den her over er, lavet til at hjælpe dig, når du skal score point til sidst. Så først og fremmest, så for, hvor du har en samling med minimum 3, der scorer du point. Først skal vi kigge på den blå farve, så vil man få tage en spiller ad gangen, og så kigge på blå farve. Har du noget, hvor du har minimum tre brækker, en gruppe med tre? Er de blå? Det har vi her. Så her der vil vi score point for hver af den type vi vi har i gruppen. Den her, den scorer et point. Denne her, den scorer 3 point, så er vi på fire. Denne her scorer 6, så er vi på 10, og fuglen scorer 2, så det er 12 point for denne her gruppe. Du vil også score point for den anden spiller. Nu tager vi bare denne her spiller og scorer for inden jeg gør det, inden jeg går videre, så vil jeg lige sige, at hvad du ikke har kunne bygge herude, giver dig minuspoint. Undtale jokerne. Jokerne er hver et point hver. Så for hver af dem, der vil vi få et point. Så de her vil give os to point. Den her giver minus, og den vil give minus 5 point. Den giver minus point i forhold til, hvad den er hver herude. Så det gælder virkelig om at, at ikke ende op med for mange brikker herude, for så vil du få minus point til slut i spillet. Så den her vil være minus 5. Okay, så går vi lige videre med vores score. Så scorer vi point for de mørke lille af. De to der giver ikke point, der er kun to. Herhen der har vi tre sammen, så det er et point. Fuglen giver to point, og den giver tre point, så det er 3 plus to plus en, det er seks point. Herefter vil vi så gå til den, denne her farve, og der har vi den lyse lille, A. der har vi kun de to, så den skruer vi ingen point for. I den gule, den scorer vi heller ikke point for. De er fire enkelte. Lysegrøn, den scorer vi heller ikke point for. Men mørkegrøn til gengæld, der har vi lavet to samlinger. Der har vi seks her. Og når vi har seks, så scorer vi yderligere seks point i en bonus for at have lavet det. Så først og fremmest så får vi 21 point, fordi vi får 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6, det er 21. Plus 6 i bonus for at have bygget med alle 6 farver med forskellige symboler. Så det er 27 point. Så har vi den gruppe herover. Der har vi 1, 2, 3, 4, 5. 5, øh, så det er kun 6'eren, vi ikke har. Så det må være 15 point. Så 15 point for denne herovre. Så der scorede vi virkelig godt på den grønne farve. Herefter går vi ned til 3-symbolerne. Der har vi seks træer her, så vi har lavet alle forskellige farvede træer sammen. Så vi kan se, at denne her, den er scoret både i den grønne, plus den score i denne her gruppe med træer. Så det er et point per træ, det er seks point, plus seks i bonus, fordi vi har lavet med alle træerne, så det er 12 point. Og vi har også tre træer herover, så det giver tre point. Så det var træerne. Herefter går vi til fuglene. Vi har en fugl der, en fugl der, en fugl der. De hænger ikke sammen i en gruppe, så får vi ikke point for. Sommerfugle. Der har vi en gruppe her. Der har vi 1, 2, 3, 4, 5 sommerfugle. Og sommerfuglene giver 3 point, så det er 15 point. Så har vi det her symbol her. Dem tror jeg ikke, vi har en gruppe af. Nej. Har vi en gruppe med de der? Nej. Og har vi en gruppe med dem der? Nej. Så det var det, vi scorede point for. Den anden spiller vil selvfølgelig også score point. Så det vigtige er, når du placerer herinde, det er, at du må aldrig nogensinde have to ens symboler og farver i samme gruppe. Så det her træ her havde jeg ikke kunne hægte på her, fordi træet allerede ville have været hernede. Så det er reglerne til det her spil. Du spiller fire omgange. Spillerne de tager tur, indtil alle har sagt pas. Den første, der siger pass, pas, får denne her token og får minus 1 point. Og så scorer du point ud for det her i hver runde. Til slut i hver runde. Og til allersidst, så scorer du point for det hele. Så det var mit kig på reglerne til det her spil. Tak fordi du så med.